Snak med os. Fortælling, der er i det her musik her, fra start til slut, det er jo ikke nogen historie, der sådan er konkret. Det er ikke nogen historie, der handler om en tur i Netto, og købe en liter mælk, og så gå tilbage igen og drikke den. Og så faldt jeg så på sofaen, så vågnede op til afsnit 800.000 af venner. Det er ikke sådan en slags historie, det er mere bare sådan en associationsrække og oplevelser. Det er jo helt sikker på, at vi også oplever på en eller anden måde. Det kan være ikke sådan, at det er højt. Han tror du godt, Kjell. Det var sgu dejligt for dig. Er du også det? Ja, jeg sov virkelig godt. Jeg ved ikke helt, om jeg er færdig med at sove. Men det var det. Ser godt ud. Det er jo helt sindssygt, den her vej her, Kjeller. Det er en kæmpe stor div ude. Hvor fanden står der? Præstevej, var det ikke den? Vi skulle opad. Jeg kan slet ikke koncentrere mig over til andet, som jeg kan gøre til lige nu. Vi kommer alligevel op på Sædingvej. Jeg synes, vi skal droppe alt det rode lort. Thank you.
Du har taget brostien. Men det kommer nok til at gøre lidt ondt de sidste 10-12 stykker. Især fordi du vil skifte nu, hvor der går op ad bakke. Snurret. Thank you.
tror jeg ikke, at hun synes, det var så fedt at være musiker. Lyd skal ikke altid være behageligt. Lyd må også gerne være ubehageligt, men man kan gerne føle, hvad det er for en mastodont, man har med at gøre.